Godmorgen. Sæt jer ned på jeres pladser og find jeres opbøger. Ja, Eske? Analysemodel. Det er fuldstændig rigtigt. Og nu er der frikvarter. Er du okay? Nej. Jeg var bange. Hvad var det, der skete i går? Jeg kom til at købe en bille. Så... Stop. Jeg går altså ind på legepladsen. Okay, jeg går lige på toilet. Ja, det gør jeg også. Okay. Jeg venter derinde. Ja. Jeg skal huske det. Hvor fanden har I været? Det har vi at gøre med sådan. Jeg tror bare, vi skal være venner.